Velkommen til Dansk Magi. Og vi vil lave... Vi laver en kanal, hvor det handler om tryl, og vi lærer jer, hvordan man laver tryl. Og det bliver nok for det meste med kort og sådan nogle ting. Og mønter og sådan lidt. Og det kommer cirka en ny video hver uge. Ja. Ja. Ja, cirka. Og vores kameramand, han sidder lige og laver nogle lidt grimme... Jeg har også altså! Ja, men du laver ikke noget grimme. Okay, I får lige lov til at se vores kamera. Det er vores professionelle pole Det her det bliver nok den eneste video, hvor vi viser vores ansigt. Ja, vis dem. Jeg har været Abonner, subscribe, like og kommenter! Woo! Men hvis I laver hate, så slår jeg ihjel.